Tag en del mere, skat. Nå, med gaflen. De der penge, vi sender ned til Afrika, ikke? Mm. Hvordan kommer de der ned? Altså, hvordan får de mønterne, der er blevet samlet ind? Ja, de sender bøsserne derned, og så åbner de bøsserne, og så tager hver især det, de skal bruge af mønter. Er Afrika ikke på netbank? Altså, jeg tror ikke lige før, jeg ved, om Afrika er på nettet. Ja, selvfølgelig er der banker i Afrika, der er på nettet. Så fattige er de jo altså heller ikke, vel? Det er jo ikke noget U-land. Jo. Ja, det er et U-land, men ikke på den måde et U-land. Jamen, hvor mange penge har de da? Det kan man da ikke sige. Det kan man da, det kan man også svare på. Og jeg kan fortælle jer så meget, så de har 1-2 kroner. Jo, 1-2 kroner om dagen, det er lav per person. Jamen, så er det jo kun råd til tyggegummi. Ja, det kan de ikke engang sluge. Farfar sluger da sit tyggegummi. Ja, det er nikotintyggegummi, det er noget helt andet, ikke også? Nu gider jeg ikke gå ind i en nikotintyggegummi-snak. Nu holder vi en god, lang talepause, og så får vi fyldt depoterne op, ikke også? Og sidebenene.